These songs of freedom, it's all I ever ask, yeah. Stemningen her, det skal være, at man skal kunne være sig selv. Når man træder ind ad døren, så skal man føle, at man her bare kan slappe af. Vi møder hinanden alle sammen i øjenhøjde. Det er afslappet, men der er alligevel rammer omkring det. Det kan vi altså godt lide. Det er stadigvæk traditionen i stedet. God aften. At komme tilbage i de gamle tider og prøve igen at smage på den gamle gårdmælk. Det er Sønderjylland, og der er det faktisk sådan, at det er klassisk mad. Men vi gør det på en lidt anderledes måde. Altså, vi gør det sådan mere rustikt, men stadigvæk pænt. Og så er det landligt. Bendixgård er jo placeret her nede ved Flensborg Fjord, tæt på Gråsten, imellem Flensborg og Sønderborg, med dejlig udsigt ud over Flensborg Fjord. Og Bendixgård, det er et moderne hotel, et anderledes hotel. Sidste år der satte vi det mål, at vi har altid været et 3-stjernet hotel. Nu vil vi være et 4-stjernet hotel. Det blev vi her i maj måned. Og der har vi så sat os nogle nye mål, at vi 2015, der skulle vi gerne kunne slå dørene op og sige, nu er vi et af landets absolut førende countryside hoteller. Det er den der oprigtige landlige miljø. Man bruger naturen på en kreativ måde. Man prøver at tænke lokalt, ikke globalt. Den musiker, der kommer her i aften, han kan spille alt, hvad I spørger om. Så udfordrer ham nu. De gæster, der kommer her, det er familien Danmark. Der kommer rigtig mange gæster, som gerne vil være her 2-3 dage. Det er blevet trenden generelt, det er, at det skal være pakker. En anden stor gruppe, der kommer her, det er mødefolket. Det er bestyrelser, som skal holde bestyrelsesmøde, eller teambuilding af medarbejdere. Og det, de egentlig alle sammen slår på, det er så rart her, det er i nogle helt andre omgivelser end de der lidt mere sterile. Vi har golf, og golfen bliver jo brugt rigtig meget her også. Området det bliver brugt meget til naturoplevelser, vandreture, cykleture. Vi lejer cykler ud, men der er også mange, der tager cykler med. Oksøerne, der kan man tage over og få en frokost, eller vi giver en picnickur med. Vi har samarbejde med kirken. Nu kan man blive gift og viet i Rinkenes gamle kirke. Det er landets næstældste kirke for øvrigt, og er kun med stearinlys. Man kan få en hestevogn til at hente sig og så blive bragt herned. Nu er vi så kommet ned til Stranderød, og Stranderød det er sådan lige nede for enden af golfbanen med udsigt ud over Flensborg Fjord, og så står vi rent faktisk nu her på Gendarmstien. Og Gendarmstien den starter jo så nede i Frøsløv, og den går så langs Flensborg Fjord helt over til Als og slutter så i Høruphav. Den er 78 km lang. Hvis man vil bo på Bendixgård og så gå ud og så vandre hele stien, så kan vi bringe gæsterne ud og tilbage igen om aftenen. Gendarmstien er nu kommet med over listen af meget interessante stier i Europa. Så det er noget helt unikt i fremtiden. Man får natur og natur og natur. Man kommer også ind i forskellige miljøer, både i nogle landsbymiljøer, nogle engeområder, også alle de her egnstypiske gamle teglværker. Og så kommer man igennem Dybelskanserne, man kommer til Sønderborg og så videre ud til Høruphav. Vores gæster, vi har det jo lidt ligesom en hønsegård. Om aftenen der samles de på hotellet og spiser og foragerer og overnatter, og så næste morgen der får man morgenmad, og så spredes man for alle vinde. Ligesom i hønsegården, ja, nogle de tager jo til Flensborg, der er jo pragtfuldt i Flensborg. Andre tager til Dybbøl, nogle tager op til Nordborg på Dadfors Universe. Der er rigtig mange, der også tager ud vestpå til Tønder og Marsken. Gråsten Slot og Gråsten Slotshave, det er jo fra tidlig forår til sen efterår, at det er jo utrolig smukt at komme der. Vi har jo i det hele taget utrolig meget kultur, natur, historie i det sønderjyske, og jo specielt omkring Flensborg Fjord. Jeg elsker kunst. Her i sidste weekend, jamen der havde vi så Johnny Madsen med en fanisering en fredag, sælger kunst lørdag og søndag, og så er det færdigt igen.
Vi går rigtig meget ind for både musik og kultur og kunst. Og det er nok noget af det, som jeg synes er meget væsentligt, når man kommer ud. Det er, at man får nogle sansoplevelser. Maden går vi meget ud af. Vi går meget ud af farver. Også smagsoplevelser. Så er vi kommet til den sidste ret. Det er en isroulade. Det er nymoderne mad, men det skal stadigvæk være noget rustikt noget i det. Men vi prøver at holde tallerkenen sådan med lidt pænere anretning, og alt hvad vi serverer herfra, det er lokalt. Atmosfæren det er meget afslappende. Det er jo et sted, hvor alle kan være og alle kan komme. Når man så kommer, skal vi sige, et større arrangement, så er Mads Friis, hans folk, jo meget, meget imødekommende med henblik på at etablere de rigtige rammer, den rigtige menu omkring en familiefest. Og det kan vi godt lide. Det er ikke stift. Der er næsten ikke noget, der ikke kan lade sig gøre. Det allervigtigste for mig, det er, at gæsten tager afsted og siger, her har vi lyst til at komme igen. Der er nogen, der både har 5, 10 og 15 års jubilæum her på ture, og det er jo helt fantastisk.